Okay, vi prøver bare at kaste safe, eller skal vi prøve at køre ravage? Jeg kunne godt tænke mig at starte nede ved Village. Hvad ved byen? Ja, helt nede sydpå. Dernede ved den der bro. Skal vi tage den hver side? Så jeg tager fyrtårnet? Ja, eventuelt, så tager jeg byen derovre. Kan vi godt. Jeg gider ikke den CZ, der fat det nok. Det er så ringe, altså. CZ, det er virkelig bare et våben, der er lavet for at provokere folk. Den er god nok i matchmaking. Han er heller ikke med ammo. Jeg tog hans våben. Det er samme lort som mit. Hvor kan vi gå selv morgen? Han tømte ud herfra. Ja, det er flat. Men hvis du får en 5-7, så har du først skud. Er det ikke ingen mening? Fyrtårn, og så tager jeg den anden side. Fyr. Ja. 18. 18, der kan respawn. Ja. Skal jeg have pengeskab herovre? Ja. Fantastisk. Det er mega risky. Men, kan det godt gå galt? Ja, for jeg bliver presset ind til fjenden, hvad gør det? Nej. Ja. Fanden, er det skudt. Missiles are primed. Wave 1 firing is about to commence. Hold. Hvordan gjorde det? Jamen han landede i sådan en tønd, så smed en breach charge hen. Men jeg fik det smidt, okay, at det skrammer. Ja, det er egentlig fede kændt sådan der. Hvad? Ej, det er... Så er det lige til, at med breach charge. Jeg håber, vi vinder den her. Hold kæft. Suck os. Suck a bunch. For helvede. Ej, det var næsten for sjovt. Jeg tager ikke bare én på den måde, jeg tager to. Ej, det er... Hvad med? Det var... Det... Ja. Hov, oh, der var stoppet herovre. Den vinder vi den her, fordi jeg skal have den demo. Sådan der. Got you, bitch. Åh, oh, jeg ser sgu en vinder herovre. Det gør dem så ikke med en sword off.
kan også loot alt af værdi. Nej, der står sgu en kasse armor. Der er en pistol. Der er kævler. Nå. Aha, jeg fik ham der. Sucker punch. Bliver der rødt der, hvor det står, det er smart. Jamen jeg lader lige lægge. Ja, det var fint. Det fik jeg så ikke. Det var en lang drive. Men der lander lige herovre. Hold til, det gjorde. Der sidder nogen helt oppe på toppen af... Er det Kasper? Ja. Helvedes. Fedt. Ej, jeg børnede ham. Ej, smukt. Fire! Der var sgu da 10 for et øjeblik siden. Jeg er bestilt scout. Nu er jeg herude i byen. Be on the lookout for incoming supplies. Kom så med den. Der er drop tæt på dig nu. Ja. Jeg skulle gå efter. Der er nogen øje i den. Jeg står oppe i town. Oh, jeg ser to. Farvel. Nice. Good tak for den. Hvor fanden vil ikke du ramme den der? De sidste to er bagved dig, så skønt at komme ned mod mig. Sucker punch. Så tager vi og nakker dem herfra. Hvor er du hen? Helt over. Der er godt nok et drop mere derovre bagved, men fuck det. Jeg fik en autosniper. Ja. Der er 6.000. Jeg skal have købt en masse nu. De er på vej over mod andet drop, de røvehuller. Fint nok, så har jeg tid til at bestille. Der kommer et drop lige bag os. Ja, smukt. Jeg bliver lige her og ser om jeg kan spotte dem. Må hellere prøve at gå efter og snotte på dem den gang. Og se hvor meget der kommer nu. Jeg kan godt lige over og se hvad droppet er. M4. Der er en drone der kigger der. Er det? Ja, så ved de jo præcis hvor jeg er.
de røvhuller. Så. Jeg ser en. Jeg ramte ham. De er der over ved siloerne. Nice. Over ved siloerne. Der er to tilbage. Jamen jeg har lige nakket den ene, men han der brænder ild. Ah, fandme i orden. Det er jo ham, den anden kunne ikke nå at respawn. den er vigtig, fordi der er to kills med brief charge. Ej, det var en fed en. Den ene han lander, så sætter brief charge ved tønden. Småkage. Der havde været en waste, men jeg havde købt for 8.000. Jeg købte bare armor og alt muligt, og det var bare skrevet med en gang i hovedet. Ja, en gang. Det er headshot. Ja, nogle gange så behøver man ikke altid armor. Men jeg købte også en kasse, fordi jeg ville hellere være på den sikre side. Ja, det er præcis. Man kan aldrig vide. Man kan også stå for trøde i dag. Ja. Nå, det var sgu en god afslutning. Ej, så er det. Og nu er du også 11 foran ham. Ja, så har han noget at tænke over. Nå, for svær og svær i hvert fald. Ja, må du ikke, vi skal tage 400 sammen? Tror du? Ja, det må vi lige se på. Jamen, tak for spil. Vi ses på et tidspunkt. Vi ses på et tidspunkt, Karl. Ja, sov godt. Ja, tak. Ja, hej. Hallo.